Hvis du ser en krokodille i dit badekar, skal du ikke være bange, for den er så rar, når du giver den en kop kaffe og en god cigar. Hvis der sidder en gorilla i dit cykelskur, skal du bare tage det roligt, den bliver ikke sur, når den får et par bananer og en cykeltur. Hvis der ligger en løve på dit skrivebord, skal du ikke løbe ud og sige det til din mor. Når du klapper den på ryggen, gør den ikke spor.